Peter Pedal spiller fodbold. Peter Pedal var en sød lille abe, der altid var meget nysgerrig. Det var en dejlig solskinsdag, og Peter var taget i parken for at lege. Men hvor var alle Peters venner? De var ikke ved springvandet eller på legepladsen. Der var de jo, på fodboldbanen. Peter kiggede på fra sidelinjen. Hans gode ven Ella var der også. Børnene spillede et spil med en bold og et stort mål, og Peter ville være med. Så snart bolden kom tæt på, løb Peter efter den. Han løb ind under spillernes ben og greb fat i bolden, så smed han bolden ind i nettet og ramte plet. Peter hoppede glad op og ned. Men de andre så ikke spor glade ud. Peter, sagde Ella og rystede på hovedet. Du skal lære at følge reglerne. Man må ikke røre ved bolden med hænderne, medmindre man er målemand. Peter så resten af kampen fra bænken. Da den var slut, kom Ella forbi sammen med en dame. Jeg hedder Sanne, og jeg er fodboldtræner, sagde hun. Har du lyst til at gå på vores fodboldskole? Træningen starter i morgen, så kan du lære, hvordan man spiller fodbold. Det var vel nok heldigt, at Peter kun skulle vente en dag. Så kunne han blive lige så god som Ella, der allerede havde scoret to mål for sit hold. Næste morgen kørte manden med den gule hat Peter hen til fritidshjemmet. Han havde sin helt egen fodbold med og en flaske vand. Peter vinkede til Ella, som stod i en række sammen med nogle af de andre spillere. Peter var klar til at spille. Og denne gang vidste han, at han skulle sparke til bolden, i stedet for at kaste den. Inden kampen skulle begynde for alvor, skulle de alle sammen varme op. De skulle lave noget, som trænerne kaldte driblinger. De løb rundt om kejlerne på banen. Peter lærte, at driblinger er at bevæge bolden med fødderne. Det var sjovt, men Peter blev hurtigt mere interesseret i at stable kejler. Efter frugtpausen skulle Peter og hans holdkammerater sparke bolden frem og tilbage mellem sig 2 og 2. Peter prøvede at balancere bolden på sin næse, ligesom en søløve. Til sidst sagde træneren, at kampen skulle begynde. Vi er 10 fodboldspillere i dag, så der skal være 5 spillere på hvert hold. På hvert hold skal der være en målemand, som skal stå foran målet. De andre skal spille bolden mellem hinanden og prøve at få den udenom målmanden og ind i nettet. Træneren delte røde veste ud til Peters hold. Peter ville gerne være målmand, så han kunne røre bolden med sine hænder, men denne gang var det Mias tur til at stå på mål, og Peter skulle være angriber. Peter prøvede at skyde på mål, men han var ikke særlig god til det. Han blev ved med at skyde for hårdt til bolden, så den røg over målet. Hver gang det skete, sparkede de andre bolden tilbage til ham. Skidt med det. Bare prøv igen, sagde træneren. Puha, sikke en god dag. Peter var meget træt. Han vinkede til sin ven Ella. Peter håbede, at han snart ville blive bedre til fodbold. Tirsdag var det Peters tur til at være forsvarsspiller. Det var hans opgave at holde det andet hold væk fra målet og sørge for, at bolden ikke røg i nettet. Husk nu, Peter, sagde træneren, at holde øje med bolden hele tiden. Peter vidste godt, at han skulle holde godt øje med bolden, men der gik ikke lang tid, før han fik øje på nogle sommerfugle. Hver dag lærte Peter lidt mere om fodbold. Han forsøgte hele tiden at være en god holdkammerat, men små aber har det med at glemme. Som da han skulle aflevere vesten til det næste hold, men endte med at tage dem alle på i stedet for.
eller da han kaldte på nogle af sine venner, så de kunne lege med bolden på legepladsen, i stedet for at løbe tilbage til fodboldbanen. Det var Peters sidste dag på fodboldskolen, og han var spændt på den store afslutningskamp. Alle på holdet skulle spille. Familie og venner var inviteret som tilskuere. Peter vinkede spændt til manden i den gule hat. Peter var på det blå hold. Han hæppede på sine venner og ventede tålmodigt på, at det blev hans tur til at spille. Desværre havde Peters holdkammerat svært ved at forsvare målet. Det gule hold scorede 3 gange. Det blå holds målmand var klar til en pause. Træneren spurgte, hvem der ville være målmanden i stedet. Peter hoppede så højt han kunne. Træneren valgte Peter. Han stillede sig foran målet, og denne gang holdt Peter skarpt øje med bolden. Og han kedede sig slet ikke. I stedet spillede han fodbold, som kun en abe kan, og greb bolden den ene gang efter den anden. Kampen var færdig. Det gule hold vandt 3-2, men Peter var dagens helt på det blå hold. Han forhindrede 4 mål. Nå, hvad synes du så om at spille fodbold, spurgte Ella dagen efter i parken. Peter smilede og driblede rundt om hende. Ella grinede og sagde, det kalder jeg gode fodboldben. Det var slut, for Peter Pedal spiller fodbold.